Goddag og velkommen til det her video. Jeg har en lille sjov en for jer i dag. Jeg vil bare trykke på play, og så kan vi kigge med. Ja, og det hvad der skete er simpelthen, at FSD frakoblede sig selv, og der var ikke rigtig nogen årsag til det, og jeg tænkte måske kunne det være, at jeg blev distraheret eller andet, men ja, det var ikke den første gang det her er sket, og så har jeg tænkt, hvad, jeg skal lige se om det sker igen. Så her viser jeg, at jeg bare tænder for FSD igen, og den kører bare. Dagen efter, ja, så sker den igen, og jeg trykkede på FSD til at starte den op igen. Så nu vi tager den som lidt mere stille og roligt den her gang, og vi kigger på, og som jeg vil gerne analysere det. Vi har den her vej på venstre side. Der hvor det er, som jeg begynder at være opmærksom på nu plejer det at komme på et eller andet sted her. Hvis vi nu kommer op til det her kilometermærker her på højre side, kan vi se, at lidt længere frem, der er en rød krejler. Tilfældigvis en rød krejler lige der. Men vi lægger mærke til, at her vores centerlinjer er snart kontinueret på vores side. Og hvis vi tæller 4 gange, der er stipelinje på den modkørende side, så det er der, hvor det plejer at ske. Så nu bare trykke på play igen, og så se om det er rigtigt. 1, 2, 3, 4. Der. Og så kan jeg bare trykke på FSD. Så starter vi op igen. Sådan der. Så dagen efter, igen, vi har den her sidevej her. Det her er faktisk på den vej nummer 57, og den kører mellem Sorø og Holbæk. Og lige her på højre side har vi Brofeldt Observatoriet. Om der er nogle signal, der kommer derfra, det ved jeg ikke, men vi har klikket på igen, så vi nu lægger mærke til vores hvide stolper her, og vores rød stolper. Og så sker det nøjagtigt samme sted. Det her sker måske 80%, 90% af gangen. Jeg har faktisk kørt forbi i dag, og den var ikke, den blev ikke frakoblet. Så det sker ikke hver eneste gang, men næsten hver eneste gang. Og det synes jeg, det er pludseligt, at det sker lige præcis nøjagtigt det samme sted inden for en 2 meters radius. Så jeg vil lige høre, har I oplevet det her før, altså også derude? Måske I kan sætte et eller andet punkt, hvor, hvis I har oplevet det her, hvor har I oplevet det henne? Og så måske kan jeg bare køre forbi og så sige, om jeg kan gentage, hvad I har oplevet. Eller hvis I kører forbi den her vej, I må også meget gerne se, om det også gør det hos jer. Der er sådan, at der kun nordpå, at den frakobler, og ikke sydpå. Jeg har ikke den eneste gang, da jeg skulle køre mod Sorø, har jeg haft det, at den har faktisk slået fra. Der er kun altid retning Holbæk. Nå, men der var et lille mysterium. Skriv ned i kommentarer, hvis der er her et eller andet. Og hvis I vil gerne have det, jeg taster et eller andet, bare sig til. Og tak fordi I kigger med.